alle sammen, og velkommen til den video. Vi har startet en ny YouTube-kanal. Før var vi kendt som... The Friends Kids. Kendt, vi var ikke kendt. Nej. Med 3 abonnenter. 3 abonnenter. Men det er stadig ret mange. 55 visninger. Ja, det brummer og brager lige udenfor, så hvis der lige pludselig kommer en eller anden, så er det på grund af, at der lyner udenfor. Yes, men i dag skal vi bare lave en intro til kanalen. Yes. Forresten, den hedder Malle X Frede. Hvilket man også kan se, hvis man går ind på videoen. Hende her, hun hedder Malle. Og også kendt som Malu. denne her hedder Frede. Eller jeg hedder rigtig Frederikke, hun hedder rigtig Malu. Vi kommer til at lave en masse challenges, giveaways, Q&A's, ting. Og vi skal hygge os på Ja, YouTube. selvfølgelig. Så yes, det er ligesom det, vi kommer til at lave på vores kanal. Er der mere at fortælle? Vi er 12 år. Vi går i 6. klasse. Men du har en kæreste, og jeg har ikke. Det er lige for Frederik. Vi nævner ikke navne. Nej. Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Tænk, I lige at klikke ind på vores video. Der kommer en video, som... Lige bagefter næsten. Yeah. Ja. Så yes! Husk at abonnere. Og kommentere og like. Og så ses vi i vores næste video. Og vi tager også imod kritik. Ja, det er fint nok. Hej hej!